Beso, Paola. Beso. Du skal jo snart giftes. Og med verdens skønneste kvinde. Surprise! Thomas, dit polterarm! Stod du lige og flørte med ham? Nej. Jeg vil bare sige, det kommer ikke til at gå. Jeg er et complete no-go. God aften. Internettets mest læste musikblogger. Altså, hvis du nu var lidt god med hende. Jeg skal giftes for helvede. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, men lige noget kæmpe røvhul. Den tager vi. Jeg tager ikke med. Han skal bare lige mundres lidt op, ikke? På vej til en begravelse. Ja. Knald. Hvad så, røvhul? Hvad så? Røv og pervals! Hvad så? Torben! Det er det den næst værste polterappen, jeg har været til. Niels, få ham op! I har ringet efter fuldt! Det er vel også begrænset, hvor meget der kan gå galt fra nu af. For helvede, Andreas!